Vi er gået over til sommertid, og der er utrolig mange mennesker, der har meget, meget svært ved at finde ud af det der med, skal man stille uret en time frem? Skal man tage en time tilbage? Skal man tage det af, når man gør det? Skal man ikke tage det af, når man gør det? Og folk har enormt svært ved at huske det, så derfor har jeg som en lille service lavet sådan en lille ting, der gør det nemmere for dig at huske, hvad det er, du skal. Og jeg har delt op i tre dele, og det første, det er ligesom bare et huskeråd. Prøv at tænke over det her næste gang. Det gør det lidt nemmere. Hvis du slår dine slægtninge for panden med en isøkse, så stil det en time frem. Og når du så hiver en isøkse ud af hovedet på dine slægtninge, så skal det en time tilbage. Jeg har lavet det som et lille digt, så du altid kan huske det. Det kommer her. Når dagen er fuld af tang, stilles uret en time frem. Rimelig nemt. Eller er dagen fuld af møg og kage, stil da uret en time til frem. Ja, ikke? Og så har jeg lavet den her, hvis du skal tilbage, sådan hop, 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 klokken tilbage, kok. Og det er en fordel, hvis du hedder kok, men du kan selvfølgelig skifte ud med noget andet, så skal du bare ikke sige hop, hop, hop. Og i øvrigt, så har jeg lige lavet en lille tegning her, der som jeg bruger som lille huskeregel til sommertid, det er, når den lille viser står ud for det, jeg kalder F, og den lange på 9, det betyder, at så skal jeg bare råbe Brian Nielsen alt, hvad jeg kan. Og så han minder mig nemlig om penge, og penge er lige magt og tøj. Er det nemmere nu? Kan du bare huske det? Pæk godt! Og det er så en lille ting, jeg bruger. Jeg har jo personligt selv stillet mit ur halvandet år frem. Oh, så er det altså længe lyst. Det var lyst hele tiden, okay? Men hvorfor er det egentlig, vi stiller uret en time frem? Ja, men lad os prøve at spørge en ekspert. Jeg har mødtes med en ekspert, og det er Armand Krill. Men tidsforsker Armand Krill, hvorfor er det, at vi stiller om til sommertid? Det er, så folk kan købe ind i butikker, der har åbnet længere mere. Ja. Ellers ved jeg det ikke. Goodbye!